Welcome to the candy shop. Yeah. Det kan godt være, at det ikke er fredag. Men det hænger vist ikke så meget i, fordi jeg synes nemlig godt, at man kan spise slik hver dag. Og det tror jeg altså også, at der er mange af jer, der kan. Fordi i Danmark, der er vi nemlig verdensmestre i at spise slik. Men det er jo usundt, så måske vi burde lade være med at proppe munden med så meget sukker. Men kan vi overhovedet lade være? Jeg har givet nogle piger en udfordring. Jeg har ikke fået noget slik, og jeg kan ikke holde ud. Nu er jeg bare lidt spændt på i morgen. Det er jo bare super. Min far og mine søskende, de er nede i Aarhus, fordi de skal købe noget slik. Lige nu er jeg i Fakta. Omkring mig, der er der sådan en chipsgrøn selvstik. Jeg har lige fundet noget lort, som jeg tænker mig, at jeg skal have i aften. Jeg har ikke særlig godt. Jeg sidder ikke og spiser noget slik. Det er faktisk virkelig irriterende. Lige nu, der tror jeg bare faktisk, at det var en smoothie. Så har jeg skåret noget frugt og taget nogle peanuts. Det er virkelig svært. Altså, det er utroligt. Jeg har virkelig lyst til slik lige nu. I morgen, så skal jeg til min farmors fødselsdag. Og det tror jeg bare er lidt svært, fordi at det der kommer til at være rigtig meget slik. Vi tager lige en time-out, så jeg kan fortælle, hvor meget slik vi egentlig spiser. Hvert år der spiser en almindelig dansker 6,6 kilo slik. Det gør os til det land i verden, der spiser allermest slik. Nu ser jeg til min farmors fødselsdag, og vi har lige fundet frokost, hvor der var sodavand til. Og vi har også fundet forskelligt sådan lækkert, og det har jeg ikke taget noget af. Endnu er over hos mine fætre, og jeg har ikke spist noget slik i noget tid nu. Mine forældre har lige haft gæster, de er stadig på, vi skal til at gå nu. De har spist slik og chips, og ja, jeg har endnu ikke spist. Ja, det går faktisk virkelig dårligt. Man ved da aldrig, om man har spist en lille smule slik, hva'? Vi snupper lige nogle flertal, fordi ifølge Fødevarestyrelsen, der skal I børn maks have 30-55 gram sukker om dagen. Og lige nu, der spiser I altså 5 gange så meget. Og det er ikke godt, fordi hvis man får for meget sukker, så kan man risikere at blive overvægtig og få sukkersyge. Det er søndag, og ja, jeg sidder egentlig bare og ser YouTube, og jeg har ikke spist noget slik, og det er faktisk ret stolt over. Og min søster, de har sådan lidt spist slik, og jeg er gået ud for at løbe lidt, fordi jeg ikke lige gad at se på den. Jeg skal snart i skole, og jeg har ikke fået noget slik. Man kan sagtens have en weekend uden slik. Vil du kunne klare en hel weekend uden slik? Ja eller nej? Skriv det ned i kommentarfeltet.